Hej alle sammen, og velkommen til min kanal og den her video. I den her video, der skal jeg spille ind på min venindes Star Stable-profil, som jeg er inde på nu, fordi jeg tænkte, at det kunne være meget sjovt at prøve og sådan noget. Og i dag, der skal vi egentlig bare ride nogle løb og sådan noget. Ride lidt rundt. Og som I kan se, så er hun i level 2, og det er hendes hest også. Jeg tænker også, at vi skal købe noget mad til hendes hest og sådan noget, så vi går bare i gang nu. Okay, så jeg tænker, at det første, vi lige skal til, er, at vi skal købe noget mad. Og vi tager bare den her. Hvis vi lige kan få den rigtig. Sådan der. Det er også sådan den eneste, vi har råd til. Så hesten kan få noget mad. Okay, sådan der. Så vender jeg lige tilbage, når jeg kommer ind i stallen, så vi kan få strilet den og sådan noget. Nu er jeg så lige kommet ind i stallen, og jeg tænker egentlig bare, at vi lige skal have givet hesten noget vand og noget mad og sådan noget. Så hvis vi lige kan finde vandet og maden. Altså, hvis hun overhovedet har det. Nej, okay, det har hun ikke. Vi nøjes bare med at give den noget mad, så. Vi er i Morgelandstallen. Nå, okay, det lader vi bare være med det der. Okay, vi går bare lige ud og redder nogle løb i stedet for. Nu er vi lige på vej hen til sådan, så vi kan få reddet nogle løb. Ja. Så må vi også få nogle flere penge og sådan noget. Det er jo super. Vi går bare i gang. Ja. Nu kan vi se, om vi kan få slået hendes rekord. Kom nu, hest. Okay, det er i hvert fald ikke noget champudstyr, hun er på lige nu. Det går i hvert fald meget langsomt. Skiltet! Vi håber, vi kan få slået hendes rekord. Og jeg tænker, at hvis hun kan komme til Port Pinter, så kan vi også tage derhen og ride løbet der. Altså, vi har også ridet det andet løb her. Og så må jeg lige undersøge, om der er nogle flere løb, som hun har adgang til. Ellers så må vi også klare nogle af de der ting der. Og så rider vi ind igennem en mål. Okay, vi har klaret hendes rekord. Sådan, det gik så langsomt. Ej, er der kommet nogle nye af de der små nogle? Okay, vi prøver lige at se, hvad hun har. Er du interesseret i ridebanespringning, så er du heldig. Thomas afholder en særlig konkurrence her i Morgelandstallen. Hvis du gerne vil prøve ridebanespringning, har jeg været med til at bygge en bane, som overholder sportens regler. Selvom vi ikke tilgiver point, vil det give dig et godt indblik i, hvordan det er at jeg ved ikke. Vi vender bare tilbage. Det er et eller andet med, at vi skal springe. Hvem er det, dit navn virker bekendt? Ja, okay, ja. I kan lige have det så læst, fordi jeg er ikke så god til at læse. Ja, okay, det. Okay, det der, det forstod jeg ikke lige, hvad vi skulle med. Vi prøver lige at tage den her. Det ved jeg ikke. Okay, sådan. Nu kan vi springe. Det prøver vi lige. Kom nu, hest. Så skal vi åbenbart den anden vej her. Ja. Hvis vi lige kan få lov til at springe. Ja, sådan der. Det var et lidt skarpt sving. Ej, der er en vandgrav. Okay, det gik rigtig dårligt, det der. Endnu en vandgrav. Der står nogle af hæpper på os. Super. Der er bare så meget, det jeg har brug for. Endnu et spring. Endnu et spring. Den der hests hoved, der stikker bare ind i hegnet. Endnu et spring. Ja, sådan der.
Vædeløbet afsluttet. Du gennemførte løbet flot klaret. Yay. Okay, nu skal vi finde noget andet, vi skal. Jeg tænker lige at vende tilbage, når jeg har fundet noget andet. Okay, vi skal også lige hen til Justin her. Du skal gøre sådan her. Stiger hesten, klik på afstigningsknappen nederst til højre hjørne på skærmen. Ja, det vil jeg godt. Ja, okay. Okay, det er de der ting, vi lige skal have. Så endelig kan vi lige få dem. Så kan vi få lov til at give hesten det. Hvad? Strile. Hårrenseren. Og vandet. Sådan der, okay. Så håber vi, den efter nogle dage kommer til at blive lidt gladere. Det vil i hvert fald være ret dejligt. Går vi op på den igen, og så går vi hen til Justin igen. Okay, ja. Okay, jeg har lige fået de der ting. Super. Så ser vi, hvad han mere har at sige. Okay, tag med Thomas Morland, Iron Morland stillen. Okay, ja. Okay, og jeg tænker, at der kommer en par to af det her, fordi at, jeg ikke nå så meget mere, så jeg skal nok spille noget mere inde på hendes, og så hvor vi så går lidt videre. Ja. Yeah. Okay, han er lige min ven nu. Sluk for hold op. Okay, vi skal et eller andet sted der. Nå, okay, det er de der. Okay, det bliver ikke så svært. Jamen, det gør vi bare nu. Okay, jeg tror lige, han var væk. Vi begynder bare. Hvis vi kan finde dem. Okay, godt. Det kunne vi godt. Der er en der. Okay, vi skal have taget 5, og vi har taget 1. Og en til. Der er nogle af de her ting, som hun skal gøre, som jeg ikke engang har gjort endnu. Jamen, en til. Og så mangler vi bare 2. Og nu mangler vi bare 1. Hvis vi lige kan finde den. Okay, heroppe tror jeg den er. Ja, der var den. Sådan, så skal vi tilbage til Thomas igen. Ej, den er så flot. Nå. Thomas. Så går vi lige herind. Og sådan der. Strålende. Godt arbejde. Yay. Og jeg ved, hans holdt op. Okay, jeg vækker op. Okay, vi skal herhen. Så er det bare lige, hvilken vej vi kommer derop. Det gør vi herhen. Okay, super. Og som sagt, så kommer der nok en part 2 af det her. Så jeg tænker, at det næste, det klarer vi i part 2, fordi jeg har ikke mere tid. Så jeg vil lige slutte den her af. Tusind tak, fordi I gad så med. Det her det bliver en meget anderledes video, men jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne lide den, så må I meget gerne trykke på subscribe og på klokken og like. Og så må jeg også meget gerne skrive video dernede i kommentaren, så jeg kan prøve at lave dem. Men vi ses igen bare i min næste video, og så kommer der en part 2 af den her.